Hvad så med til den her video her? Jeg har ingen idé om, hvilken video der skal være den næste video. Så det kan I for simpelthen få lov til at bestemme. Den, som skriver noget i kommentaren, altså de kommentarer, som bliver nogenlunde det samme, altså det fleste, altså sådan for eksempel crossvideoer. Hvis der bliver flest kommentarer med crossvideoer, kommer den næste video til at handle om en crossvideo. Og sådan, ja, foregår det jo også, ikke? Så skriv noget i kommentaren, hvad I gerne vil se, og så finde ud af, hvad der flest stemmer for. Vi ses. Hej.